Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi en masse games. Ikke rigtig nogen, der gik specielt godt. Jeg har haft lidt problemer med at få Winter de sidste par dage. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg hygger bare alligevel. Man kan sagtens hygge sig selv, om man ikke vinder. Fordi jeg er en bot til det her spil. Og så det er ikke altid, jeg lige går hen og vinder. Men jeg hygger mig. Så er der noget, jeg også gerne lige vil spørge om. Og det er fordi, nu runder jeg snart 5.000 subs. Og jeg har ikke lavet nogen special ved nogen af de andre 1000, når jeg er nået til, men jeg tænkte, den her gang, der kunne godt være, at jeg skulle gøre det. Så enten, så tænker jeg, at sådan vise mit inventory, hvad jeg nu har i mit logger og sådan noget, jeg ved ikke, hvor interessant det er, men det er jo bare nogen, der gerne vil se. Ellers så tænker jeg måske at prøve at lave et, ja, et enkelt video. Det kan godt være nogen sådan, jeg ved ikke, hvor meget det bliver, men til at starte med en enkelt video med facecam. Hvis det er noget, jeg kunne være tænke at se. Det er ikke fordi, jeg ikke vil vise mig selv, jeg ikke har brugt facecam nu. I kan for eksempel følge mig på Instagram og sådan ting. Der lægger jeg billeder op, også af mig selv. Det ligger der i beskrivelsen, hvis I har lyst til det. Men jeg vil gerne vide, om I kunne tænke at se facecam, eller om I foretrækker uden. Så skriv det ned i kommentarerne, det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Og noget andet, jeg også gerne vil sætte pris på, det er, hvis I bruger koden KYNNE herinde i itemshop. I trykker hernede i højre hjørne, og så skriver I KYNNE, og så støtter I mig. Jeg står også her nu. Jeg har lavet sådan en her, det nævnte også i sidste video. Sådan en lille ting her, der står over min mats, så man hele tiden kan huske på, hey, jeg skal nok lige bruge koden KYNNE. Hvad? Så er der to på mig lige pludselig. Lad være med at grave, hvis jeg er for dig. Hvordan ved du? Du kan se i tæt. Oh fuck. Så bomber de bare mit hus, jeg lige kommet ind. Ja, en mere nok til noget. Dang it. Oh, det er Kobe. Fucking hellen rampe. Det går han ikke op på kanten egentlig. Nej, han ved. Okay. Hold da shift en parkering. Var du med? Jeg tager en til. Det kunne sgu ikke have gjort. Ser du ikke? Sådan. Hernede. Der er den her tilbage. Ah! Hvad? Der er flere, der er flere! Oh my god! Der er helt død. Hvad er ordet ved af? Nåskubbet du, eller hvad? Ja, nåskubbet, ja. Nej. Yeah. Jeg har et drømme loadoutet. Jeg har også, jeg har en grå tag og en hunting rifle og en AR. Kende det lige med sådan en, der skal på vej i skole, første jamen, skole. Ja. Men det er også det. Jeg skal jo lige lære, hvordan man spiller Fortnite, så er det er første skoledag, det her. Da. Nice. Men... Dang it. Men hvor er du henne? Jeg er nede. Ej, to grimme fisk, altså. Hvad snakker du om? Det er det bedste skin, jeg har spillet, det her. Ej, har du ikke skoletasken? Team. Jeg tror ikke, jeg har skoletasken. Ej. Seriøst, bare et ugly team, ja. Og det er kun mig, der skal på første skoledag. Det er de der små piger, der lige har fået en ny skoletask. Oh my god, prøv at se min nye skoletask, hvor den bare sej. Oh my god, prøv lige at se, og så gør de bare sådan her ind i klassen. Prøv lige at se min skoletask. Ej. Oh my god. Ah, så får jeg en turret også. Den kan du da skyde med. Der er et par stykker herude. Yeah. Oh my, jeg er mod syd. Der er bare en nok. Åh gud, det var derfor. Åh gud. Hey mere. Ja, nok en mere. Nice. Jeg er ikke lige at skyde. Jeg har to skud tilbage. Men jeg er så langt, som jeg løfter. Okay, jeg er lagget. Jeg er på dig, fun dog. Der er en over på mig også, han har en pump. Ja, han one-pumper mig, selvfølgelig. Er I klar, Shay? Hvad? Så begår jeg lige selvmord. Please. Kan du lade mig prøve den? Nej. Fuck, er den helt op? Den er helt fucked up. Jamen, det ligner kartoffel. En kartoffelcomputer. Har du skruet noget for settingsen, eller hvad sker der? Nej, jeg ved ikke, hvordan den gjorde det. Oh my god. Jeg er lige
fungerer ikke. Han er low. Han er low. Jeg forstår slet ikke, hvad der sker her. Nope. Var det åndssvagt. Oh my god. Hvad? Hvordan fik det? Oh fuck. Jeg er nok en, jeg gør også mig selv. Men Nej, kom vej over til mig, og jeg har ikke nogen shotgun. Kommer lige med. Der er et par stykker ved mig her også. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, tror jeg. Oh my god. Nice. Okay, det var det headshot, jeg ventede på at få i rigtig lang tid. Det var tæt på, hvad jeg havde det der. Nå, det er skørt. En død. Der er en lige under mig. Kommer. Han er så vild, det er helt vildt. Ja, han er stadig vild. Nå, men der var to. Åh, prøv at ikke. En nok. Hvor er lige der med det der? Hvor er han henne? Kan du prøve at race måske? Ja, jeg var på. Åh, han kommer op der. Han er død. Ja, med tiden. Ved du, hvor han der? Kom han ud. En nok. Jeg kan lige løbe af. Nej, jeg dør her. Åh. Oh. Åh. Oh. Fuck. Nej! Han kommer nu. Jeg var bare til sådan en form, men jeg synes, det er nu. Ja, det er en lakken. En på vej ind til dig, så ikke? Yes, jeg tror, han er kommet. Han har noget våben, ham den ene kommer op for den. Jeg kommer ind til. Ja. Han ligger ovenpå. Der er en mere, ja. Nok. En mere. Nok. Kommer den sidste, han kommer nu. Ud en gang. Han er low, ja, nice. Han er low, han der. Han der er også low. Nice. Oh my god, han har en pump. Blå. Han må sætte ham, hva? Bare flere. Åh, oh, han går efter Finny sammen her. Nej, du er da utrolig. Han. Det er ikke sådan, kan man selvfølgelig også gøre det. Lul. Står 2 meter, 3 meter ned. En nok her. Ah, der kommer også efter os nu. Ja.
tårnet der. Oh, det tror jeg meget forhold der med. Oh, what? Hvor fanden var det fra? Upgrade. Der er bare festet i det hus her. Okay. Mere nok. Men hvor er han ham den anden, når der er? Piu! Men de lavede den lige ovenpå. Ja. Og okay. den holder kommet op. Ah, hej. Nej, er der nogen over dig? Jeg er knocket en, okay. Hvor fanden er det henne? Jeg er nok ved en herovre eller andet sted, ikke hvor? Det lover ved Mads. Ah. Nå, hun er her. Åh, nå, hun er en søn. Fuck, nå. Han er ovenpå. Jeg rammer en der. Jeg tror, der er tre. Hvad ender du? Jeg er nok en her. Nice. Kommer flere. Han er vildt under. Ja. Kommer en ovenover os. Der er en herovre over mig. Der er sådan her. Et liv. Bra. Han er ved ham der under dig. Jeg synes. Han er nok. Se om du ikke kan få ham der et liv. Nå. Hvad ramte hun for dig? Det står der ikke. Han er laser. Nej, klog. Jeg må rette over på idiot, tror jeg. Eller hvad? Det er om af. Nej, de sidder om i den boks. Det er nok. Føde, fordi jeg er en kant. Hvor? Nej. Nej, ind på mig. Han ramte 100 skjold. Oh. Nej, hvis jeg havde sniper. Det var bare laser. Rocket. Bygger de hovedet ikke? Oh. Wow. Du er dårlig. Hvor er den dårlig? Altså, med 11 kills. Du bliver den anden også. Hvad er han løbet af? Ja. Oi. Assassin med. Der ligger minitænd på den venstre side af huset. Kan tage stue siden af huset. Det derovre, når jeg. Ja, det, ja. Kommer lige en anden lige. Du har det mega fedt ind i hovedet, venner. Din hjerne holder bare fast. Ham der har det fedt ind i hovedet. Han har det fedt. Nå, skal jeg... Nice. Finish him. Hvornår skal jeg begynde at join? Det skulle jeg så det. Spam bygge over dig, ellers så kan de skyde ned med regular gun. Nej, de kan. Op. Hvad med de andre? Oh, fuck. Fik ham.
Ja, det er så dræbte af! Nå, fedt, hvordan kan det være, når I dræbte en? Ja, de dræbte Dennis og ham den anden år. Tror jeg. Wow. Nej, kom igen. Jeg sagde det bare en lang. Der var sgu ikke noget at gøre. Nope.